Hej Bo, jeg vil gerne tale om enzymer. Enzymer er specifikke katalysatorer for en reaktion af et molekyle. Når en proces bliver katalyseret, betyder det, at hastigheden bliver forøget. Det gør det, fordi at en enzym formindsker den energi, der skal til, for at en reaktion kan forløbe. Og det kan gøre en stor forskel, både i forhold til hvilke reaktioner der kan forløbe, men også hvor meget energi det kræver, for at reaktionen rent faktisk kan forløbe. Hvilket også bliver vist i det her skema. Man kan se, at vi har energien på y-aksen og reaktionens forløbet af reaktionen i den anden akse. Og her der kan man så se, at aktiveringsenergien, der hvor reaktionen rent faktisk starter, det er den er meget højere uden en enzym end med et enzym, som på den her, som bliver vist på den anden udvikling. I det her tilfælde, bare det at enzymet det gør, at der skal mindre energi til, betyder dog ikke, at den overordnede energiforskel fra substraterne til produkterne, eller produktet, ændrer sig. Og her det er så en eksotermisk proces, så der mister vi altså den samme, der afgiver vi altså den samme energi, til trods for at der ikke er noget enzym. Og det sker jo så fordi, at der vil lige meget hvordan reaktionen foregår, så vil der stadig være mere energi i de her to molekyler til sammen, end der vil være i det her ene molekyle alene. Og det er jo lige meget hvordan reaktionen sker, og det er så derfor at der ikke vil være en energiforskel. Vi kan også forestille os, at der havde været mere energi i produktet, i det molekyle i produktet, og så havde vi måske fået en endoterm reaktion, som så måske havde set sådan her ud, eller hvad ved jeg. Enzymer, det er lange proteiner, der kan variere længde. De bygger op af aminosyre kæder, som der kan ses her. De bliver holdt sammen af bindinger, forskellige typer bindinger, imellem de her strenge, som så sørger for, at proteinet får den struktur, de får. Proteiner, de kan være imellem, meget, meget små, som insulin. Protein her, det her det er så et protein, det er så ikke en enzym, kan man sige. Men det er samme princip, som vi ser her. Insulin, det er jo ikke et enzym nu, og det, ja. Men princippet er det samme. Mange enzymer er meget, meget større end det her, og de kan altså få kæmpe store former, som vi også så i det første billede. Og de bliver så store, at man rent faktisk kan se en tredimensionel form, når man lige går tilbage her. Og her, at de rent faktisk er så store, at de får en form ud af sig, hvor de der er mange mindre molekyler, som man ikke kan. Du kan ikke lave et overflade på mange små molekyler. Og det gør ligesom, at de får de her strukturer inden i sig, lommer, som gør, at substrater kan binde sig i. Nogle gange så kræver det specielle molekyler, for at en reaktion kan katalyseres. Og det kaldes kofaktor. Man kan overordnet inddele det i to typer kofaktorer: koenzymer og prostetiske grupper. Koenzymer er molekyler, der midlertidigt binder sig til enzymet og giver mulighed for at katalysere en proces. Koenzymer, de er uspecifikke for det enkelte enzym, og kan binder sig altså ikke permanent til enzymet, men kan binde sig til alle mulige forskellige og kan genbruges. Et godt eksempel her, som jeg har taget, det er NAD+ og FAD+. Og her har vi faktisk både en reaktion, hvor et afladt NAD+ molekyle går ind i en proces og bliver exciteret til NAD+, som så kan bruges til en enzymproces, hvis vi har et substrat plus et enzym,
og der bliver tilført NAD, enzym, så kan vi altså få et produkt ud af det. Hvor det kan ikke lade sig gøre, hvis ikke der er NAD til stede. Og her omvendt, der ser vi et FAD, som så netop laver den her proces, og så mister sin excitering og bruger energien i processen i stedet for. Og det her det gør jo så, at den her enzymproces, den kan foregå i et miljø, hvor der normalt ikke er mulighed for det, f.eks. den for lav temperatur, altså et sted, hvor der ikke er energi nok. Prostetiske grupper af molekyler, der permanent sidder i et enzym, for at det får sin katalytiske effekt. Man kan altså sige, at det er en del af et enzym, eller protein, som ikke er bygget op af aminosyre. Jeg har taget hemgruppen fra hæmoglobin som et eksempel. Hæmoglobin, det er ikke et enzym, men det er bare et protein, men det fungerer på samme måde. Man kan se, at det her det er en kvartær strukturform af, hvordan hæmoglobin ser ud. Og der kan vi altså se, at der er bundet de her hemgrupper ind i enzymet, som så ser sådan her ud, som så er organiske molekyler med et uorganisk jernatom siddende i midten. Og det gør jo altså så, at vi kan transportere det her ilt, så derfor er det et meget relevant molekyl at have i hæmoglobin. Når alle de her krav så er opfyldt i proteinet, så foregår selve katalyseringen i det man kalder katalyseringsdelen af det aktive center. Og herinde der kan ske 3 forskellige processer i et enzym. Der kan enten ske det, at et produkt eller et substrat kommer ind og bliver omstruktureret til et produkt, så at molekylet bliver det samme, det er bare omstruktureret. Eller de samme atomer bliver molekylet. Der kan også ske det, at 2 substrater kommer ind, og så bliver de her 2 substrater dele af det bliver byttet om med hinanden, og så ender vi altså med 2 produkter også, men hvor de her 2 produkter er begge to er blevet omstruktureret på baggrund af hinanden. Man kan se, at i det her tilfælde, så vil det altså være den her del, der bliver sat sammen. Jeg håber, det er tydeligt. Den sidste type enzymatiske proces er, hvor at 2 substrater bliver bundet til et enzym, og der kommer et produkt ud af det. Den her proces, den er reversibel, så vi kan altså også have et enkelt substrat, der bliver til 2 produkter. Grunden til, at enzymerne er så store som de er, det er fordi, at de lukker sig rundt om deres substrat, når deres substrater kommer ind og danner et substrat-enzymkompleks, hvor en substrat faktisk bliver en del af enzymet, hvilket gør, at den her proces kan ske, når det så er, at enzymet åbner sig igen, så at substratet så har ændret sin form. Og her der er et rigtig godt eksempel på det. Det her, sådan her, vi har nogle hjælpelinjer her faktisk, til at vise os det. Og det er sådan her, at enzymet ser ud, når der ikke er noget substrat i, men når man så tilføjer et substrat, så ændrer formen sig til et helt nye enzym her. Og med de her 2 hjælpestreger rykket sig. Og det er jo så fordi, at jeg kan forestille mig, at enzymet kom ind et eller andet sted heroppe fra, eller noget. Et eller andet heroppe i det her område, aktive område ser det ud som om, som så lukker sig rundt om, eller ændrer form, sådan så at det bliver bundet. Det kan man også se heroppe, der i B-modellen, der sker altså også en forskel, når det er, at substratet bliver tilføjet.
substratet det skal altså føres korrekt ind i det aktive center først. Og det kan godt være svært for molekyler selv at komme derind, så derfor har mange enzymer bindingsområder for i det aktive center, der har en speciel ladning eller en speciel form, der gør at enzymet, molekylet får lettere ved at komme derind. Bindingscentret, bindingsområdet i det aktive center sørger også for, at det kun er meget specifikke molekyler, der kan komme ind og blive katalyseret af den her, eller af det her enzym. Og ja, det er ofte koenzymerne, der sørger for, at at enzymerne kan få præcis den her form til at katalysere en bestemt proces. Ja, som jeg sagde før, så er der i alle enzymers reaktion ligevægt, og de er altså realisable, hvilket betyder, at produkterne kan katalyseres tilbage til substratet. I nogle tilfælde, eller i mange tilfælde, så vil der dog være en større, der vil være mere produkten, der vil være substrat på grund af miljøet sørge for det, eller på grund af at enzymet er bygget til at få så meget produkt som muligt. Der kan man altså se, at enzymaktiviteten er meget afhængig af hvilket miljø det er i, og det har altså alt efter hvor at alt efter pH-værdi og temperatur bliver det afhænger aktiviteten altså rigtig meget af. Eller aktiviteten afhænger meget af temperatur og pH. Og i den første graf, der kan man se, at der stiger den stille og roligt med temperaturen, og så lige pludselig falder den igen. Og det er jo altså fordi, at jo højere temperaturen bliver, jo mere energi kommer der til molekylet. Så jo bedre, jo mere energi har den til at omdanne deres substrat, så jo hurtigere går processen. Til gengæld lige pludselig så kommer der så meget energi, at nogle af de her bindinger, der holder enzymet sammen, bliver brudt, og enzymet falder altså fra hinanden, hvilket gør, at det ikke kan katalysere mere overhovedet, og så falder den så meget, meget drastisk. Ja, og grunden til, at det ikke er en helt lige streg ned, det er jo så fordi, at vi kigger på en gruppe enzymer, så det vil sige, at for nogen, der vil der lige gå et par grader mere, før det er, at de falder, og nogle vil den falde lidt før, så der vil altså være en lille forskel, men det der sker, det er simpelthen, at for det enkelte molekyl, så vil den altså lige pludselig bare stoppe med at virke. Du vil altså få en helt flad graf her. En klippe afsat, skal man altså sige. På samme måde så er der på pH-værdien en enzymaktivitet, forskel, og der har vi simpelthen et midtpunkt i pH-værdien, som er et optimalt punkt, og det er så her, hvor at molekylet, altså alle bindingerne i molekylet sidder bedst sammen, fordi man kan jo forestille sig, at hvordan man ændrer på pH-værdien, så vil nogle af de bindinger, der holder molekylet sammen, som er afhængige af pH-værdien, ændrer sig. Og det der er en del, der er. Man vil altså hurtigt, hvis man har en pH-værdi, der er for lav eller for høj, så vil man altså hurtigt se, at molekylerne de denaturerer. På samme måde som de gør, når temperaturen bliver for høj. Og reaktionshastigheden kommer også an på koncentrationen af substratet, hvilket den her graf viser. Og der har vi altså en hastighed på, hvor hurtigt det bliver omdannet, og en koncentration af substrat. Og substratkoncentrationen, det har jo indflydelse på reaktionshastigheden. Så der har man opstillet en formel til at beskrive reaktionshastigheden med forskellige substratkoncentrationer. Den mest udbredte model er Michaelis-Menten-modellen, som jeg skal forklare nu. Da Michaelis-Menten-modellen kan beskrives som V lig med V max over 1 plus Km divideret med koncentrationen af substratet. Og her er V funktion af koncentrationen af substratet, som også viser på akserne på modellen.
Og det her, det kalder man Michaelis-Menten-ligningen. Km, den bliver også kaldt Michaelis-Menten-konstanten, og er defineret af de her tre værdier. K1, K-1 og K2. Den er skrevet sådan her. K-1 plus K2 over K1. Og det, som det her rent faktisk vil sige, det her udtryk, det vil jeg komme lidt dybere ind på nu. K1, det er det antal substrat, der bliver lavet til enzym-substrat-kompleks. Den koncentration substrat bliver lavet til enzym-substrat-kompleks over en vis tidsperiode. Og K-1, det er så den antal, det er så det omvendte, eller det negative af K1, og det vil så sige, hvor meget enzym-substrat-kompleks, der bliver lavet til substrat. K2, det siger noget om, hvor stor en del af enzym-substrat-komplekset der bliver lavet til produkt, eller ja, hvor stor en koncentration. K1, det er den negative, det er K-1 er K1 med negativ fortegn, så når du siger K1 plus K2, så vil det altså, siger det altså noget om, hvor meget af det substrat, der kommer ind i enzymet, der kommer ud som produkt i den anden ende. Når du så dividerer det her med K1, så vil du altså få, hvor meget substrat, der bliver lavet om til produkt, per substrat, der kommer ind i molekylet. Og det siger altså noget om, hvor effektiv, hvor meget substrat, der kommer ind i enzymet. Og det siger altså noget om, hvor effektivt det her enzym er til at lave substrat om til produkt. Ja, man kan se her, at Vmax, det siger noget om det maksimale, som hastigheden kan blive, fordi at V, det er en funktion af substratkoncentrationen. Så hvis du kan forestille sig, at man har en meget, meget høj substratkoncentration, som jo er der, hvor et enzym virker bedst, så vil du altså få det her udtryk, hele det her udtryk, til at nærme sig 0, fordi at lige meget hvor stort Km er, så vil Km divideret med noget meget, meget stort, lad os bare sige uendeligt her, altså nærme sig meget noget. Dog kan det være svært at finde konstanterne Km og Vmax, så derfor så har man omskrevet Michaelis-Menten-ligningen til en lineær funktion, da det er nemmere at finde værdierne ud fra denne. Og en lineær funktion har jo formen y lige med ax plus b. Og her har vi altså a-værdien Km divideret med Vmax, som siger noget om hældningen af den her udvikling. Og vi har b-værdien 1 divideret med Vmax, som altså siger noget om skæringen ved på y-aksen. Og igen så kan vi finde Km, som er skæringen med x-aksen, eller 1 minus 1 divideret med Km, som er skæringen med x-aksen, ved at sætte x lige med 0. Eller y lige med 0. Og ja, og det gør det jo sådan helt nemmere at finde Km og Vmax, da vi sådan set bare har dem i brøkeren, eller i nævneren af en udtrykkende konstant. Så det gør, at man kan finde de her to konstanter. Grunden til, at det er så vigtigt at finde de her konstanter, det er, fordi de siger rigtig meget om, hvordan det er, at enzymet virker, og hvor effektivt det er til at omdanne substrat til produkt. Vmax, det er Vmax, det er selvfølgelig hastigheden, den maksimale hastighed af det her enzym, når det er tilsat nok substrat, og eller den her koncentration af enzym er det så. Der er jo flere enzymer i den her opløsning. Og Km, det siger noget om
Ja, det har jeg jo sådan set vist før, men det siger noget om, hvor effektivt enzymet er til at lave substrat til produkt. Så det siger altså noget om, og da vi også kan se herover at Km, det er lige med halvdelen af Vmax, så siger det altså noget om, hvor stor en koncentration af substrat der skal være, for at enzymet rammer halvdelen af dens effektivitet. Så det siger altså noget om, hvor hurtigt bliver det her enzym effektivt, og hvor hurtigt kan der egentlig bruges til noget i produktion. Så det er nogle af de ting, der er rigtig vigtige at kigge på for produktionen i forhold til